Nå, venner. Forskning har faktisk vist, at man bliver mindre stresset af at have en hobby. Det går ind og øger ens kreativitet, og man får også en masse selvtillid af det. Kvickly, de har udfordret mig, fordi at, jeg skal ud og have mig ikke bare én hobby, men ret mange. Jeg er vanvittigt spændt på det her.